Business Review præsenterer podcasten Ejendomme, der også kan læses som avissektion hver anden uge med Berlingske. Formatet tager udgangspunkt i oplæsning af den første del af hver artikel, så du kan holde dig opdateret, når du er på farten. Hver episode tager omkring 15-20 minutter, og du kan tilgå alle artikler i fuld længde på businessreview.dk, når det passer dig. God fornøjelse. Vi starter med de 3 hurtige. Hotel Astoria ved Københavns Hovedbanegård har en speciel form, men det skyldes ikke kun, at der kun var en smal stribe at bygge på. Arkitekten Ole Falkentorp tilstræbte, at bygningen skulle ligne et gammeldags damplokomotiv, som dengang så var udtryk for den ypperste modernitet. Denne dobbelthed går igen i en renovering, der nu er til endebragt. Gæsterne går stadig ind gennem de originale svingdøre. Et af de 94 værelser er omhyggeligt indrettet med alle oprindelige detaljer og originale møbler, og det service, der serveres morgenmad på, har også været med fra starten for 87 år siden. Hotelchef Christine Ravnevand udtaler i en pressemeddelelse: "Vi vil skabe et koncept for både dem, der ønsker at bo på et moderne og opdateret hotel, men også for dem, der ønsker et hotel med historie, sjæl og personlighed, med både et unikt historisk designkoncept og en central beliggenhed på Vesterbro, tæt på togstation, bymidte og attraktioner, ser vi, at hotellet vil tiltrække både forretningsrejsende, familier, par og weekendturister", udtaler altså Christine Ravnevand. Hotel Astoria er i dag en del af BWH Hotel Group. Norske CIC Hospitality står for driften. København har måske ikke på samme måde som i 1935 brug for et jernbanehotel, men selskabet lægger vægt på, at beliggenheden stadig er optimal for f.eks. weekendturister i byen, og gæsterne har til alle sider udsigt til storbyens pulserende aktivitet. Krigen i Ukraine har ikke fået investorerne til at trække sig fra de danske ejendomme. Aktiviteten på markedet er fortsat meget stor efter rekordåret 2021. Men situationen har lagt en dæmper på prisudviklingen, konstaterer Colliers i sin markedspuls for første kvartal. Og det sidste skal man forvente varer ved, lyder vurderingen. Ikke så meget på grund af krigen som på grund af rentestigninger. Den tid, hvor ejere af ejendomme fik afkast i poser og sæk, højere driftsindtjening og højere ejendomsværdier relativt til den stigende driftsindtjening, er forbi i denne omgang. Executive Director Peter Winther skriver i Markedspuls: "I en verden, hvor renten vil tendere mod at stige, vil det formentlig være overoptimistisk at forvente fortsat faldende startafkastkrav. Og selvom pristalsreguleringer på lejekontrakter beskytter mod inflation, vil en svagere økonomisk vækst uværligt resultere i, at markedslejen for erhvervslokaler ikke fremadrettet vil stige så kraftigt som inflationen. Derfor kan der være god grund til at forvente, at de senere års massive prisstigninger ikke vil fortsætte", skriver altså Peter Winther. Der er dog mange små og store faktorer, der skal vægtes sammen. For eksempel kan flere investorer i Norden nu vælge Danmark frem for Sverige og Finland, der endnu står uden for NATO og dermed vurderes at være en anelse mere risikable. En gang var Carl Bro-gruppen en sværvægter i den danske ingeniørbranche, men i 2007 blev selskabet opkøbt af hollandske Grundmi, der 8 år senere selv blev opkøbt af svenske Sweco. Undervejs blev navnet Carl Bro næsten glemt, og på den grund i Glostrup, Grænskoven 8-10, hvor hans firmas hovedsæde lå, bygger ATP nu boliger. Men pensionsselskabet hedder ingeniøren og iværksætteren ved at give boligprojektet navnet Carl Bro-haven. Borgmester Kasper Damsgaard fra Socialdemokratiet udtaler: "Det er en gave for enhver kommune at have iværksættere som Carl Bro. Han har om nogen givet liv til området, og det er min klare forventning, at de mange nye boliger på en ny måde bringer liv. For mig er det derfor naturligt, at området opkaldes efter ham", udtaler altså Kasper Damsgaard. Carl Bro blev født på Fur, tog sin studentereksamen i Viborg og blev i 1952 uddannet civilingeniør i København. Her grundlagde han sin virksomhed i 1959. Carl Bro-gruppen var ifølge Berlingske rådgiver på et utal af broprojekter, blandt andet Storebæltsbroen, men virksomheden var også stor inden for vækstområder som vindmøller og vandteknologi. Også på andre områder var Carl Bro med til at forme en ny tid. Ifølge Wikipedia var han blandt de første herhjemme til at introducere medarbejderaktier og flekstid. Carl Bro døde som 80-årig i 2006. Investeringer i ejendomme med kraftig vækst blandt private investorer og professionelle ejendomsudbydere har gjort markedet langt mere tilgængeligt for den enkelte investor, som uden tvivl er klar over det forventede afkast på investeringen. Men er det også tydeligt for dig som investor, hvilken risikoprofil der følger med investeringstypen? Artiklen er skrevet af ejendomsinvesteringseksperten Brian Ratche, Senior Investment Manager, Roof Management AS. I mange danske byer bygges der i øjeblikket på livet løs, og 2021 var det hidtil travleste år på investeringsejendomsmarkedet i Danmark. Det underbygges af den største transaktionsvolumen i investeringsejendommen nogensinde, nemlig hele 105 milliarder danske kroner, ifølge Colliers markedsrapport Danmark 2022.
Der er fortsat et stort behov i markedet for at investere kapital i ejendommen, og den høje efterspørgsel fra danske pensionskasser, udenlandske investorer og private investorer lader til at fortsætte ind i 2022. Størstedelen af investeringerne relaterer sig til boligudlejningsejendommen, især hvad angår private investorer, som skal placere deres investeringsmidler. Og det er forståeligt, at man som investor bedre kan relatere til boligaktivitet i modsætning til de forskellige risikofaktorer, som følger med eksempelvis kontorbygninger, butiks- og logistikejendommen. Under coronakrisen har boliger også vist sig som et sikkert investeringsvalg, da danskerne altid skal have et sted at bo. Boligudlejningsejendommen er desuden en værdifast investering, som er inflationssikker, da alle indtægter i forbindelse med udlejning reguleres årligt med inflationen. Derfor er de i særdeleshed gode i urolige tider. Den høje efterspørgsel på boligejendommen har gjort, at afkastet, man kan forvente at opnå på sin investering, har været for nedadgående. Løsningen på det lavere afkast har været at skrue op for de risici, man som ejendomsinvestor påtager sig for at få et tilfredsstillende afkast. Hos private investorer har jagten på høje afkast været på ryggen af negative renter i banken og særdeles volatile aktiemarkeder. Derfor er risikodelen for mange gledet lidt i baggrunden i forhold til at vurdere nye investeringsmuligheder. Man kunne dog med fordel vende tilbage til de gamle dyder, hvor udgangspunktet for investering er en vurdering for den enkelte private investor angående hvilke risici man er villig til at påtage sig. For der er en åbenlys sammenhæng mellem afkast og risiko. Selvom en investering med et forventet afkast på 9% altid vil synes mere attraktiv end en investering med et afkast på 6%, er dette ikke altid tilfældet. Der er mange andre faktorer, der spiller ind, som man som ejendomsinvestor skal være bevidst om. For eksempel er beliggenheden et af de allervæsentligste parametre relateret til afkastet i en ejendomsinvestering. Des bedre beliggenhed, des lavere, men af samme årsag ikke ringere afkast. Fra årsskiftet vil der komme en maksimumsgrænse på, hvor meget CO2-udledning en ejendom må give anledning til over sin levetid. Det vil føre til en række forandringer i byggeprocesserne. For eksempel bliver det kommercielle grundlag for genbrugsmaterialer bedre. Det samme gælder for byggevarer af træ, men her er der forsyningsproblemer, i det meget træet kommer fra Rusland og Ukraine. Artiklen er skrevet af Sten Thorup Christensen. Den 29. maj 2020 præsenterede regeringen en aftale med Kommunernes Landsforening, der blandt andet gav kommunerne mulighed for at fremskynde anlægsarbejde. Tanken var, at det skulle afbøde den forventede økonomiske krise, og for offentligheden stod det nærmest som en bisætning, at regeringen samtidig lancerede den frivillige bæredygtighedsklasse, 9 punkter, som bygherrer selv kunne vælge til eller fra. Nu er det imidlertid alvor. Fra næste år bliver et af punkterne i bæredygtighedsklassen obligatorisk, nemlig det, som lægger et loft over CO2-udledningen fra et byggeri over dets levetid. Dette nye krav blev et af de store samtaleemner på byggetræffet Building Green, der løber af stablen i Aarhus den 15. til 16. juni. Men der bliver nok andet at diskutere. De 2 seneste år er arrangementet blevet aflyst på grund af corona, og verden ser meget anderledes ud nu, end den gjorde sidst man mødtes for snart 3 år siden. For eksempel kom den ventede krise aldrig, og slet ikke i byggeriet. Her blev der tværtimod skruet op for aktiviteterne i en grad, så der nu er knaphed på mange byggematerialer, en situation som kun er forværret med krigen i Ukraine og sanktionerne over for Rusland. Materialemanglen kan også have konkret betydning for, hvad og hvordan der bliver bygget i lyset af det nye bæredygtighedskrav. Som ejendomsudvikler har man et ansvar for at skabe boligområder, der er bæredygtige, både økonomisk, miljømæssigt og ikke mindst socialt. Især sidstnævnte har den almene boligsektor været god til at sætte fokus på, mens det nok har været et lidt forsømt område blandt de private bygherrer. Det har dog ændret sig over de senere år, hvilket jeg synes er meget positivt. Artiklen er skrevet af ejendomsudvikleren Michael Hedegaard Jensen, projektleder i Ikano Bolig. Hos Ikano Bolig er det sociale bæredygtighedselement et helt centralt fokusområde, både i forhold til vores ejerboliger og lejeboliger. Uanset boligtype er det vigtigt at skabe et miljø, der byder på nærvær og som understøtter beboernes mulighed for at interagere socialt samt danne fællesskaber, der skaber et trygt og bæredygtigt naboskab, som man vil være en del af i mange år. Det er også vigtigt i forhold til de aftaler, vi laver med entreprenører og leverandører. Det skal være et element, som er med hele vejen igennem værdikæden. Der er plads til alle i vores boligområder, og langt de fleste, der flytter ind hos os, er ressourcestærke individer. Men selvom man er ressourcestærk i form af en god økonomi og et solidt arbejde, kan man sagtens have sociale udfordringer, eksempelvis ensomhed, som vi hos Ikano Bolig forsøger at bekæmpe. Vi ved både fra nationale undersøgelser og fra vores egne lokale undersøgelser, at ensomhed fylder mere og mere. Vi ved også, at uformelle og inkluderende fællesskaber i lokalområdet kan modvirke ensomhed.
Hvad er forskellen på Ikano Bolig og et alment boligbyggeri, sidder du sikkert og tænker. Vi har erkendt, at det kræver solide investeringer for at skabe et socialt bæredygtigt boligområde, og det ikke er nok med de gode hensigter. Som bygherre vil vi gerne hjælpe beboerne med at få skabt et godt, trygt og socialt velfungerende lokalt boligområde. Det kan dog være en svær nød at knække at få skabt en god organisation, som har fokus på fællesskabet og det gode naboskab. Derfor arbejder vi hos Ikano Bolig med et fællesskabskoncept, som vi kalder nærvær. Her bygger vi blandt andet et bydelshus, samtidig med at vi etablerer en bydelsforening sammen med lokalområdet. En god organisering er nødvendig og gør fællesskabet robust samt langtidsholdbart. I Amsterdam bidrager stadig flere intelligente kontorejendomme til lejernes sundhed og velvære. Ejendommene kan give et indblik i, hvilke løsninger der kan være på vej til Danmark. Ejendom Danmark har besøgt Pharos og Edge Olympic. Digitale løsninger indtænkes i stigende grad, når ejendommene står over for en renovering, og udviklingen går særligt stærkt i Holland. Erhvervsorganisationen Ejendom Danmark har besøgt et udvalg af Amsterdams intelligente ejendomme i forbindelse med det 2-årige projekt Digital Fokus for lejer og ejer i et bæredygtigt perspektiv. Projektet skal skabe fokus på digitalisering som et værktøj til at løfte ejendomsbranchen til gavn for lejere, ejere og samfund. Med renoveringen af kontorejendommen Pharos er den hollandske ejendomsinvestor Kain RE gået målrettet efter at få etableret et kontormiljø, der bidrager til medarbejdernes sundhed og velvære. Digitalisering har været et af de overordnede midler til at nå frem til målet. Pharos ligger i et industrikvarter 10 minutters kørsel fra Amsterdam. Ejendommen blev opført i slutningen af 90'erne og har tidligere blandt andet huset det hollandske immigrationskontor. Da Kain RE overtog ejendommen, flyttede de sidste lejere ud, og investoren havde frie hænder til at istandsætte og ombygge. Senior Asset Manager hos Kain RE, Frederik van Gulik, siger, fast ejendom kan og bør bidrage til en sundere, mere bæredygtig verden og samtidig skabe langsigtet værdi for vores investorer og partnere. Derfor investerer vi i, udvikler og forvalter fremtidssikrede bygninger, som skal bidrage til, at de, der bor og lever i ejendommene, har et sundere liv, siger altså Frederik van Gulik. For at højne oplevelsen af at være og arbejde i ejendommen har Kain RE stort fokus på indeklimaet, der styres digitalt. Administrator får daglige tilbagemeldinger om, hvordan ejendommen performer på de forskellige etager. Sensorer måler på temperatur, CO2-niveau og luftfugtighed i ejendommen, og systemet melder tilbage, hvis klimaet bliver forstyrret. Frederik van Gulik siger, det kan fx give udslag, hvis for mange mennesker er samlet i et mødelokale, nogen har opholdt sig i et rum for længe med vinduer og døre lukket, eller en medarbejder har åbnet vinduet, siger altså Frederik van Gulik, der kan bruge oplysningerne til blandt andet at guide lejerne i, hvordan de kan bidrage til at sikre, at indeklimaet fungerer optimalt. Et sundt kontormiljø er også et sted, hvor medarbejderne trives socialt. For Kain RE har det været vigtigt, at lejerne får oplevelsen af at være del af et stort fællesskab. De har derfor introduceret Pharos app, som lejerne kan koble sig på, og som skal højne oplevelsen af at være en del af netop denne ejendom. Pharos app er tænkt som et socialt medie, hvor det er muligt for de enkelte virksomheder at netværke, men det er også her, de enkelte medarbejdere kan booke mødelokaler, bestille tid til fitness, rent af tøj og taxa. Det er selvfølgelig helt afgørende, at vores lejere vælger at gøre brug af appen. Som ved mange andre digitale løsninger er de ikke noget værd, hvis ikke de bliver brugt. Men vi oplever heldigvis meget stor tilslutning, siger Frederik van Gulik. De fleste kommercielle aftaleforhold indeholder regulering, der begrænser parternes videregivelse af informationer modtaget fra den anden part som led i aftaleforholdet. Det gælder også ejendomstransaktioner, men hvordan udformes denne regulering mest hensigtsmæssigt? Artiklen er skrevet af ejendomsadvokaten Søren Kopp, advokat og partner i Brun & Hjejles afdeling for fast ejendom. Brun & Hjejle skriver her på siden om fast ejendom og juridiske spørgsmål i tilknytning hertil. Ved alle større ejendomstransaktioner vil navnlig køber uundgåeligt komme i besiddelse af forretningssensitive informationer om forhold vedrørende ejendommen og sælger, blandt andet ved gennemførelse af købers due diligence-undersøgelser. Disse informationer kan blandt andet være om juridiske, tekniske, finansielle, økonomiske eller strategiske forhold. Videregivelse eller offentliggørelse af disse informationer kan have økonomisk betydning for sælger, idet dette kan begrænse sælgers øvrige salgsmuligheder, afspejle sig negativt i den pris, som sælger har mulighed for at forhandle hjem med andre potentielle købere, eller måske endda skade sælgers fortsatte virksomhed. På denne baggrund vil sælger typisk være interesseret i at regulere, i hvilket omfang og til hvem parterne må videregive de informationer, de modtager som led i processen med den påtænkte transaktion, i parternes aftalegrundlag, herunder i de indledende aftaledokumenter, såsom et letter of intent eller lignende.
Indholdet af den regulering, der begrænser parternes videregivelse af informationer, bør afgrænse, hvilke informationer, der skal anses for fortrolige og være tilpasset den konkrete transaktion, herunder for eksempel til højde for, om der er tale om en aktiv handel eller en selskabshandel, i det informationerne, der udveksles i forbindelse med de to typer transaktionstyper, vil være forskellige. Fortroligheden kan f.eks. begrænses til at vedrøre nogle særligt centrale informationer om ejendommen eller ejendomsselskabet, herunder eksempelvis udviklingsplaner, indtjenings- og realiseringsmuligheder, indeståelser og garantier eller igangværende retssager med lejere og entreprenører. Dernæst bør reguleringen indeholde nødvendige og hensigtsmæssige undtagelser til fortroligheden. Undtagelserne kan både angå selve informationen, såvel som modtageren af informationen. For så vidt angår selve informationen, vil det f.eks. være hensigtsmæssigt at undtage oplysninger, der allerede er offentligt tilgængelige, samt oplysninger, som modparten samtykker til videregivelsen af. For så vidt angår modtageren af informationen, vil det typisk også i et vist omfang være hensigtsmæssigt at undtage f.eks. parternes koncernforbundne selskaber, parternes rådgivere og også offentlige myndigheder, i det omfang dette er nødvendigt til opfyldelsen af en parts forpligtelser over for samme. Endelig bør reguleringen også tage stilling til, om fortrolighedsforpligtelsen skal gælde til evig tid, eller om forpligtelsen skal være tidsbegrænset, og i hvilket omfang forpligtelsen for eksempel skal overleve ophævelse eller gennemførelse af transaktionen.